Vi skal tage nogle point. Dem får vi ikke uden folk på lægterne. Og som det ser ud i øjeblikket, så er det nok mere det hårde arbejde og gejsten, der skal skrabe pointene sammen. Og der har vi brug for folk, så vi kan gøre det. Så det bliver alt afgørende. Jo, men altså, siden jeg er kommet hjem til Danmark, der har der været høje forventninger, og dem har jeg ikke levet op til. Det skal da være den første til at indrømme. Folk har meget store forventninger til mig på grund af mange ting, der har stået i medierne, og det er fair nok, sådan er det. Det er en del af at være fodboldspiller. Jeg tror, folk læser det mere, end jeg selv gør. Jeg har lært fra starten af, at det går ondt at læse de folk, der sidder og kommenterer om ens person, når de overhovedet ikke kender en som person og ved, hvad man indeholder. Så jeg holder mig til dem, jeg kender og mine træner, så det er vigtigt.